DM Doors laver porte i solid dansk kvalitet. Portene bliver produceret i Danmark af dygtige håndværkere. Med høj præcision og omhyggelighed bliver portene tilskåret og samlet i vores produktion i forvejen. Dansk produktion gør, at vi kan tilpasse porten til en bred vifte af formål. Fra garageporte beregnet på det private marked, til industriporte specielt tilpasset til mange forskellige erhverv. DM Doors er et lille dynamisk firma med i alt 9 ansatte. Når du ringer til DM Doors, er det ofte ledelsen, der også sidder ved telefonerne. Det giver en hurtigere beslutningsproces og et omfattende produktkendskab. Ledelsen består af 3 personer. Michael møder du i salgsafdelingen. I den her brochure her, der kan du se alle vores forskellige porte i de forskellige farver. Han kører også som montør, så han holder sig opdateret på håndværket og følger projekterne tæt. Du kan bestille en port direkte på hjemmesiden, hvor det er nemt og let at indtaste mål. Når du bestiller på hjemmesiden, er det Daniel, der står bag. Han står også for produktudvikling. Her er han i gang med en test af en iPhone-styring til portene. Har du testet at programmere om motoren? Udover bogholderi står Helle også for meget af den direkte support på dansk, der er et af DM Doors varetegn. Helle servicerer til lige de nordiske kunder. Velkommen til DM Doors, du prater med Helle. Udover Sverige har DM Doors også et stigende antal kunder på Færøerne, i Tyskland, Norge og Polen. En port fra DM Doors kan tilpasses alt fra moderne arkitektur til en patriciervilla fra 1800-tallet. Men selvom vi leverer et specielt tilpasset produkt hver eneste gang, bliver mange overrasket over prisen, og det er positivt, vel at mærke. Dette er muligt, fordi vi er gode til at tilpasse produktionsflådet til opgaverne og på den måde lave en rentabel produktion. For at sikre en høj produktkvalitet samarbejder vi med blandt andet Teknologisk Institut samt SP Sverige om CE-godkendelse og test. Vi har mange store og små portopgaver bag os, og det skyldes, at vi er særdeles konkurrencedygtige på prisen, samtidig med, at kvaliteten er i top. Køber man en port fra DM Doors, kan man derfor være sikker på at få et produkt, der er gennemtestet og holder i mange år.